Samlet set så har vi en omsætning på langt over 12 milliarder om året. Det gør altså bare, at vi har brug for nogle rigtig stærke kompetencer til at hjælpe os med det arbejde. Men der er vi heldige, at vi har et stærkt økonomstudie ude på Aalborg Universitet, som kan være med til at sikre, at vi får den arbejdskraft, vi har brug for. Det at tage en uddannelse, det at bruge 5 år af sit liv i en by som Aalborg, det synes jeg er en stor gave at give til en by som Aalborg. Og derfor så er det også vores forpligtelse som kommunalpolitikere at sikre, at der er nogle rigtig, rigtig gode rammer omkring det.